Skal du interviews foran et kamera? Her er de vigtigste ting, du skal vide, så du undgår at se dum ud. Det er vigtigt at tænke over, hvordan du præsenterer dig selv. Overvej, hvad for noget tøj du har på. Er det noget, der larmer for meget, eller tager det for meget fokus fra dit budskab? Vi har skabt en digital løsning, der tager hånd om jeres processer. Så overvej, om du skal have noget lidt mere neutralt tøj på. Også dine briller. Vi har skabt en digital løsning. Går du med hat, så overvej, om du måske skulle tage den af til interviewet. Den kan lave nogle trælse skygger i øjnene, eller helt blokere for dit ansigt. Det er jo sådan set ikke fordi, der er nogle regler for, hvad for noget tøj du må eller skal have på. Det vigtigste er bare, at tøjet det ikke tager for meget fokus, og det er med til at fortælle den historie, du gerne vil fortælle. Når du så har fundet det tøj, du skal have på, så er det en god idé lige at tjekke efter, om det sidder som det skal. Er skjorten knappet korrekt? Sidder dit hår rigtigt? Er kraven flippet? Eller er der et eller andet, du skal holde øje med? Fotografen skal nok prøve at hjælpe dig med at holde øje med det, men det er ikke sikkert, at de lægger mærke til det, så du kan komme det på forkant med selv at holde øje med det. Når man skal interviewe, så har man nogle gange en tendens til at fokusere rigtig meget på, hvad der skal siges. I sådan en grad, at man nogle gange glemmer fuldstændig, hvordan man siger det, og hvordan man performer det. Vi har skabt en digital løsning. Har du for eksempel en tendens til nogle gange at stikke hænderne i lommen, eller kan du ikke hele tiden stille, eller skutter du dig lidt sammen? Vi har skabt en digital løsning, som... Det er altså noget, der har en påvirkning på det samlede udtryk. Prøv så vidt muligt at være afslappet i dit kropssprog. Det vigtigste er, at du fremstår naturligt, når du taler. Er du typen, der gestikulerer meget med hænderne, så gør endelig bare det. Om jeres processer og gør det komplekse helt. Det er med til at bløde det op, så du ikke virker alt for stiv i dit udtryk. Og pas på, at du ikke kommer til at slå på din mikrofon. Vi har skabt en digital løsning. Rigtig mange undervurderer, hvor intimiderende det kan være at tale foran et kamera. Ved at optimere morgendagens work. Klappen den kan let gå ned, så det er meget vigtigt, at du tager det roligt og giver dig god tid. Og husker dig selv på, at hvis du ikke er glad for det take, du lige har taget, så kan du altid tage et nyt. Jeg tager lige igen, men det var okay. Det var okay. Når du skal interviewe, skal du selvfølgelig have en idé om, hvad det er, du skal sige. For nogen kan det være fristende at have et helt manuskript klar og følge det ord for ord. Vi tager hånd om jeres processer med vores digitale løsning. Men det kan oftest være en hemsko. Og du vil sandsynligvis alligevel ikke kunne huske det, du har skrevet. altså, jeg kunne det ikke også. Og så vil du slå dig selv oven i hovedet og miste alt selvtillid. Hvad gør vi? For du får ikke lov til at stå og læse direkte op til kameraet. Det handler ikke bare om effektivitet, men Og medmindre du har en teleprompter, så kan man godt se, hvis du har din tekst stående ved siden af kameraet. en digital løsning, der tager hånd. Ofte så er det egentlig bedst bare at forholde sig til nogle stikord eller nogle bullet points. Eller du kan bede intervieweren om at stille dig nogle spørgsmål, som du så kan tale ud fra. Hvordan sørger I for god kommunikation med kunderne? Det vi forsøger på, det er... Er du alligevel mest tryg ved at have et manuskript, der læner dig opad, så er det selvfølgelig også helt i orden. Men oplever du alligevel, at det er svært at få gennemført, så kan det være en mulighed at tage en sætning ad gangen. Husk, at det som regel kan klippes til. Og det er helt okay lige at tage nogle kunstpauser eller 5 minutter, hvis du lige har brug for at rense hovedet. Kan vi lige tage... Det er vigtigt at tænke over, hvem dit publikum er. Hvis det er målrettet den almene person, så sørg for, at det ikke bliver alt for akademisk. Der faciliterer en holistisk datavalidering, der er i krydsfeltet mellem almindelig compliance. Ligeledes er det sjældent en god idé at presse alt ind i interviewet. Vi har nogle praktikanter, jeg kan nævne, og så blev vi jo enige om her for et halvt år siden, at vi vil have en frokostordning. Fokuser på kerneområderne. Hvad er det, der vil være relevant at høre for din målgruppe? Hvor mange firmabiler er det nu, vi har? Man kan nemt blive meget kritisk over for sig selv, når man skal tale til et kamera. Og gøre det komplekse, det lyder åndssvagt. Men prøv så vidt muligt at tale dine sætninger til ende. Det gør det lidt nemmere for klipperen. Og husk, man kan altid tage et take til, hvis du ikke er helt tilfreds med det, du lige sagde.